miskmask, der er også omkring de begreber, som feedback knytter til. Altså, det knytter jo til den der sådan det der læringsfokus, der sådan ligesom er blevet udviklet, eller som har bevæget sig frem både i folkeskolen og også nu i de sådan, videregående uddannelser. Og miskmasket handler om, at man blander det der styringsparadigme og didaktisk paradigme sammen, ikke? Altså, taler vi om det som et styringsredskab, eller taler vi om det som et didaktisk redskab, og det er jo ret ufornuftigt, eller der er mange problemstillinger knyttet til det, når vi taler om det som styringsredskaber. Der er også mange af de styringsredskaber, der er udviklet, der ikke virker, ikke? Altså nationale test er et rigtig godt eksempel. Men altså didaktisk set er der faktisk en rigtig god pointe i den her læringsorientering. Feedback knytter sig lige præcis til det. Og det har jeg en slide med. Det handler altså bare om simpelthen den der basale, banale anerkendelse af, at vi faktisk der ikke er nogen direkte kobling mellem undervisning og læring. Så lige meget hvor meget erfaring vi opbygger, lige meget hvor meget vi støtter os op af eksisterende viden om virkninger osv., så vil der aldrig være nogen direkte kobling til. Jeg har selv beskrevet det med tabellen, det er altså, at vi må adskille læring og så altså eller dannelse, og så alt det, der ellers sker udvikling og socialisering. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at vi som undervisere og studerende arbejder hen imod en bestemt intention eller et bestemt formål, ikke? Men det her kroniske kompleksitetsunderskud. Og der er det altså ideen, at vi har brug for de her håndteringsmekanismer på en række niveauer, ikke, for at håndtere det her. Og et af det er altså feedback. Men feedback på en lidt anden måde end den responstænkning, vi ellers, der traditionelt har været knyttet til feedback, hvor vi giver respons på opgaver. Men altså feedback knyttet som det, man kan beskrive som et kort og kompas, både for undervisere og studerende, altså både diagnostiserende og læringsorienteret. Og hvad er så, hvad ved vi sådan grundlæggende set om feedback? Vi ved på den ene side, at det har afgørende betydning for læring, at vi arbejder systematisk med feedback. Men vi ved også, og de referencer, jeg har nederst, der vi ved altså, at et øget fokus på feedback-information, altså det at give respons på opgaver, det at give respons på gruppeprocesser eller på fremlæggelser eller sådan noget, ikke har resulteret i øget læring. Det har alene resulteret i et øget arbejdspres på undervisere, ikke? Altså fordi vi bruger enormt meget tid på det, det er enormt tidskrævende at skulle give god feedback på opgaven. Og hvorfor har det så ikke hvorfor har det ikke resulteret i øget læring? Det har det på den ene side ikke, fordi vi som undervisere giver langt mere feedback, end det vores studerende optager. Altså, der er en række studier, nu har taget det danske studie af Vibeke Christensen, men det er altså underbygget i en masse internationale studier også, at vi op til maks 17% af det, vi formidler som feedback, eller giver som feedback, det bliver brugt aktivt, eller brugt videre i læringsforløbet. Det skyldes jo alle mulige ting. Når vi giver feedback på opgaveniveau, så gør vi det, når en proces er afsluttet. Og der er vores studerende altså tit et helt andet sted, eller også går de på ferie, fordi det eksamensopgave, de har afsluttet, eller det er afslutningen af et forløb, så nu har man ligesom lukket et bestemt fagområde, og så bruger de det simpelthen ikke aktivt i de videre forløb. Det skyldes også, at vi tit giver noget af det feedback, der er rigtig nyttigt. Vi giver det sådan processuelt. Vi giver det mundtligt når vi sidder og snakker med vores studerende, fordi det er krævende at skriftliggøre den her type feedback. Vi giver det i undervisningen, når vi står og siger, hvordan vores studerende har arbejdet med opgaverne osv. osv. Og lige præcis den der mundtlige dimension gør også, at det også er flygtigt, ikke? Og det så forsvinder. Så altså, vi har ikke nok nytte af den feedback, vi rent faktisk giver allerede. Samtidig så viser studier, at vi har arbejdet for ensidigt med feedback på opgaven. Altså, at hvis det er noget, der skal kunne overføres fra forskellige typer af domæner eller fagområder, så skal vi give det ikke bare på opgaveniveau, men også på procesniveau og på de studerendes arbejdsprocesser. Så altså, der er to ting, vi ligesom skal løse. Vi skal løse det her problem om, at vi skal håndtere den der problem med at der kun optages 17%, og vi skal håndtere det der problem med, at vi kun
at vi er givet det for ensidigt på opgaveniveau. Det skal ikke forstås sådan, at det ikke er vigtigt på opgaveniveau. Det skal bare forstås sådan, at det ikke alene er på opgaveniveau, vi skal give. Hvis vi kigger på tydeligheden omkring feedback-processer, så er altså foreslås det i litteraturen, at vi på den ene side altså skal designe de her feedback-aktiviteter meget eksplicit, og så skal vi producere den der feedback-information, altså det vi plejer at give, når vi giver respons typisk, ikke det vil man kalde det respons typisk, men vi skal også kommunikere meget tydeligere om brugen af den her feedback-information. Hvordan bruger vores studerende det? Hvad er det, de gør med det? Hvordan kommer de videre i deres måde at arbejde på? Og det har på den ene side den fordel, at de naturligvis bliver bedre til at arbejde med, altså bruge feedbacken, men det viser sig faktisk, vil jeg lige supplere også, at det har en sideeffekt, som handler om det her med, at vi i en række år har troet på det der spørgsmål om, at hvis vi kunne opbygge en vis tro på, altså at vores studerende udvikler en vis tro på sig selv, så bliver de også dygtige og opnået mere kompetence og opnået bedre resultater. Men det viser sig altså ikke at være rigtigt, vel, som Hattie Yates der siger, at teorien er interessant og optimistisk og udfordrende, men den er forkert. Det viser sig faktisk snarere, at der hvor det er vigtigt at sætte ind, det er ikke på det der generelle selvværd. Der kan være en sammenhæng mellem de to, det er naturligvis rigtigt. Det kan være sådan, at der er studerende med et højt generelt selvværd, der også har tro på deres egne kompetencer. Men det er ikke nødvendigvis sådan. Der kan også være studerende, der har et højt selvværd, men ikke har tro på egne kompetencer og omvendt. Så vi skal altså fokusere i stedet for på det der med, hvordan opfatter de deres kompetencer, og hvordan opfatter de deres tro på, at de kan løse næste opgaver. Og derfor skal vi lige præcis have fat på den der tydelighed omkring processerne i feedbacken. Altså at det ikke bare er et spørgsmål om, at de har løst en opgave, men at de også føler sig kompetente i selve opgaveløsningsprocessen. Og at de har en forventning om, at jeg ikke bare løste en opgave godt, men jeg kan faktisk finde ud af det med at løse opgaver. Det var den ene side, det var den der tydelighed omkring feedbackprocesser. Den anden side var så det nuancerede feedbackbegreb. Og der er det altså sådan, at vi skal ikke bare, altså at feedbacken skal besvare 3 spørgsmål, altså hvor jeg er på vej hen, altså målet for det, men også hvordan klarer jeg mig nu, altså hvor er jeg nu, og hvordan kommer jeg lige præcis hen til målet. Altså det er den der processuelle dimension, ikke? Samtidig er det sådan, at vi ikke bare skal give det på opgaveniveau, det er rigtig vigtigt. Jeg har sat rød ring om de 3 af dem, fordi det personlige niveau ser ud til slet ikke at have nogen effekt. Altså, det nytter ikke noget at sige, at det er en god opgave, eller det er godt gået, eller en karakter. Den har altså ingen effekt rent læringsmæssigt. Vi skal snart kigge på opgaveniveau, procesniveau og selvreguleringsniveau. Og eftersom vi faktisk, studier viser, at vi er rigtig gode til opgaveniveauet, og især i en dansk kontekst er vi rigtig stærke på opgaveniveauet, så vil vi i workshoppen kigge primært på proces- og selvreguleringsniveauet. Altså, hvordan er det faktisk, vi giver feedback på de der processuelle aspekter, altså, hvad er det, der skal til for at udføre opgaverne? Hvad er det, der gør, at jeg kommer hen til lige præcis det mål? Det var procesniveauet, eller på selvreguleringsniveauet. Hvordan er det, jeg får mig selv til at, altså hvordan tager jeg fat i mig selv for at løse en opgave? Et af de begreber, der dukker rigtig meget op i uddannelsesforskning lige nu, det er begrebet vedholdenhed. Det erstatter lidt af de der begreber om lærer og lærer, som vi stødte på i 90'erne. Fordi der er studier, der viser, at lige præcis det, der er en stor mangel ved mange af vores studerende, det er evnen til at holde fast i at forsøge på at løse opgaver. Det er en af de klare indikatorer for, hvordan man bliver dygtig til at løse matematiske opgaver, det er, at man prøver nok. Man skal blive ved med at prøve, selvom det ikke lykkes, og det hænger sammen med den der tro på, at man kan faktisk løse opgaver. Jo mere man tror på, at man kan løse opgaver, jo mere bliver man ved med at forsøge. Hvis man på forhånd har sagt, at jeg kan jo ikke finde ud af det, og det ikke lykkes første gang, så lader man være med at prøve igen. Så vi skal altså have fat i det der selvreguleringsniveau. Hvordan giver vi vores studerende feedback på at regulere sig selv i forhold til selve den der opgaveløsningsproces? Man kunne også altså, sætte dem op sådan her. Opgaveniveau handler om at forstå opgaven.
Men processen handler om selve arbejdsprocessen med opgaven. Altså hvad er det jeg gør, når jeg bliver stillet en matematisk opgave? Hvad er det så, hvordan går jeg til den? Hvordan finder jeg alternative handlemuligheder, hvis det ikke lige var den første, jeg valgte, der ligesom var den rigtige? Og hvordan for eksempel kan jeg vurdere informationssøgning, hvis jeg skal søge information til den her opgave, fordi jeg ikke bare løste det rigtigt første gang, jeg heller ikke lige besad de alternative handlemuligheder til at finde en anden løsning, men rent faktisk er i gang med at søge informationer om at løse det. Og så er der selvreguleringsniveauet, som handler om at overvåge og evaluere sin egen læringsproces. Der er helt basale eksempler som det, hvordan er det, jeg får mig sat ned et sted, hvor min mobiltelefon ligger nogle meter derfra, så man ikke bliver forstyrret. Helt det er de basale ting. Og så er de mere komplekse ting med, hvordan er det, jeg holder mig fokuseret på lige præcis matematikopgaven. Hvordan er det, jeg bliver ved med at finde det engagement, som jeg ikke nødvendigvis har til lige præcis den her opgave, men hvordan lærer jeg faktisk at finde det engagement? Eller hvordan er det, jeg etablerer en motivation omkring at løse den her opgave, selvom jeg ikke lige har den i udgangspunktet. De 3 eller 4 spørgsmål, som man ligesom er nødt til at gennemtænke, når man så arbejder med den her type eller den her tænkning i feedback, det er altså på den ene side genstandsfeltet, og der vil vi i workshoppen arbejde med proces- og selvreguleringsniveauet, men naturligvis er opgaveniveauet også vigtigt. Det er vigtigt, at man er ret fokuseret i de der feedback-processer, ikke? Så man faktisk træffer et meget specifikt valg. Er det nu det ene eller det andet, jeg giver feedback på? Så vil vi kigge på forskellige metoder til så at gøre det her. Jeg har sat en link ind derovre til en database over feedback-metoder, som vi bruger på SDU. Men ellers så vil vi altså netop i workshoppen det foreslå at arbejde med de der small measures, som er altså skriftlige spørgsmål, der fungerer som vejledning. Og hvorfor vil jeg det? Ja, det er både fordi det en mulig måde at arbejde med feedback, uden at skulle afsætte en hel masse tid i undervisningen. Derudover er det fordi, det faktisk er en form for feedback, vi kan begynde at forberede ret systematisk i selve workshoppen, så vi er klar til at gå i gang med den efter workshoppen. Samtidig vi gør det, fordi den faktisk placerer sig derimellem og have ikke en lav formaliseringsgrad, som er det, der faktisk viser sig at være problemet, at den der mundtlige feedback, den modtager vores studerende ikke. Så vi bevæger os lidt hen imod den der formaliseringsgrad, hvor der sker en større tydelighed omkring feedback-processerne, og hvor vi dermed kan overkomme det der problemstilling med, at vores studerende simpelthen ikke optager den feedback, vi giver dem. Og så skal man selvfølgelig beslutte sig for, hvad er anvendelsen af den her feedback. Er det at diagnostisere eller vurdere vores studerende, eller er det at stilisere deres udvikling og give dem det her empowerment. Og det er altså min pointe, at vi faktisk dækker de sidste 3 niveauer der, når vi arbejder med den her form for feedback, fordi vi på den ene side demonstrerer, hvad det er, vi forventer af dem, vi kommer tilbage til dem om lidt. Vi vejleder vores studerende i, hvordan de skal arbejde processuelt med opgaver, hvordan de skal selvregulere sig selv, og vi coacher dem i forhold til at få tro på sig selv og få bevidsthed om, at de faktisk kan løse matematiske opgaver. De er også formuleret som spørgsmål der, som jeg ikke gennemgå systematisk nu, men I kan jo få slidesene, og så kan I læse den der. Hvad er så small measures? Ja, det er altså et mindre skema med 6-8 spørgsmål, som omhandler en specifik og afgrænset aktivitet, f.eks. hjemmeforberedelse, deltagelse eller gruppearbejde, og hvor spørgsmålet tydeligt indikerer, hvad det er, hvad vi forventer af de studerendes arbejde. Altså den standard, det mål, som er ønskværdigt, og så er der 2 eller 3, jeg vil foreslå 2, men der er nogen, der foretrækker, at der er et ikke relevant. Jeg mener ikke, at det behøver at være et ikke relevant, men det kan vi diskutere i workshoppen, som skal få de studerende til at reflektere og sammenholde sin præstation i en given undervisningssammenhæng.
Og så er det altså det, at selve udfyldelsen af skemaet udgør feedbackgivningen. Det er det, at de bliver bevidste om, hvad det er, vi forventer af dem i en skriftlig dimension, der gør, at de får feedbacken. Det betyder selvfølgelig ikke, at man ikke kan bruge dem som en dialog og en forventningsafstemning. Lad os kigge på nogle eksempler. De eksempler, jeg har med her, det er nogle, som jeg arbejder med i det center, som jeg leder, og som altså er sådan valideret i uddannelsesforskningen, både i forhold til spørgsmålstype og i forhold til... Det gør også, at de bliver lidt generelle, sådan er det typisk, når vi bevæger os inden for mit område, altså forlader vi os lidt på fadet. Og dem skal vi altså prøve i workshoppen at få ned i fadet. Jeg mener ikke, at det er enten de meget fagorienterede spørgsmål, der er interessante, eller de generelle. Jeg tror, det er både og. Fordi der er nogle altså her, der er absolut dokumentation for, at lige præcis nogle af de her problemstillinger er vigtige. Vi spørger altså for eksempel her, når jeg laver lektier, bruger jeg information fra mange forskellige kilder, såsom tekster, noter og andet materiale. Jeg forsøger at relatere elementer fra dette fag til andre fag. Når jeg læser lektier, så prøver jeg at relatere teksten til det, jeg allerede ved. Jeg skriver korte opsummeringer af de centrale dele af teksterne, osv. osv. Og tanken er, at vi altså faciliterer og giver feedback på elevernes måde at arbejde på med lektierne, fordi de sidder med det her skema og skal afkrydse, hvordan er det faktisk, jeg har arbejdet med mine lektier derhjemme. Så vi får altså en mulighed for at give feedback på de der arbejdsprocesser, når de sidder derhjemme eller når de sidder i grupper. Og det er lige præcis nogle af de processer, vi ved, der ikke bliver ægte læretid, der tales om i forskningen. Lige præcis gruppearbejde og hjemmestudier er der for meget spildtid på. Altså simpelthen tiden bliver ikke udnyttet, fordi de ikke arbejder fokuseret nok, de arbejder ikke kvalitativt godt nok med deres lektier. I undervisningen spørger vi for eksempel, jeg stiller ofte spørgsmål ved de ting, jeg læser eller hører om, for at tage stilling til, om jeg finder dem overbevisende. Når en teori, fortolkning eller konklusion bliver fremlagt i undervisningen eller teksterne, så prøver jeg at undersøge, om der er gode beviser for dem, osv. osv. Og dem skal vi altså også i workshoppen prøve at forankre i en matematisk kontekst, så vi får dem knyttet til matematikfaget. Og den sidste er altså gruppearbejde. Vi uddelegerer opgaver ud fra deltagernes forskellige styrker. Vi arbejder systematisk og koordineret ud fra en indledende plan, og vi har hele vejen igennem fælles mål og fokus, osv. osv. Altså spørgsmål, som lige præcis indikerer, hvad er det, vi gerne vil have dem til. Det er meget vigtigt, det aspekt, at det ikke skal være undersøgende. Vi skal ikke spørge dem om noget, fordi vi faktisk gerne vil vide, om de gør det eller ikke gør det. Naturligvis er det vigtigt til information til os, også om de arbejder godt nok, eller om der er nogle andre steder, vi skal facilitere. Men det afgørende er her, at vi stiller spørgsmålene ud fra den viden, vi har om, hvad der er vigtigt, når vores studerende arbejder. Hvad er det, vi gerne vil have dem til i den der proces? Fordi det skal indikere en retning for deres måde at arbejde på. Og altså bare for at opsummere, så har jeg formuleret dem over for den kasse, der hedder uddannelsesvidenskab. Det er, har jeg foreslået en vigtig vidensform, når vi arbejder med at kvalificere undervisning, men absolut kun en på linje med to andre. Det ene er faget eller fagets didaktik, og den anden er den erfaringsviden, man besidder som underviser efter at have undervist i et fag i mange år. Og det er altså de to vidensformer, jeg synes, det kunne være spændende at arbejde med i workshoppen. Hvad er jeres erfaring med, hvor er der nogle problemstillinger, som kunne styrkes ved jeres studerende måde at arbejde på? Og hvad er der af særlige fagdidaktiske fokuseringer, som vi kunne styrke i deres arbejde? Jeg har jo deltaget i, haft den fornøjelse at have Karen med på et tidligere forløb, og det forløb, der lavede vi nogle interviews af de studerende som afslutning på forløbet. Og jeg vil bare citere nogle eksempler derfra. Jeg har kun positive eksempler, det skyldes faktisk ikke, at der ikke var, eller det skyldes ikke, at der kun, eller det, jo, det skyldes, at der kun var positive, men det skal siges, at der ingen validitet er i de her besvarelser. Altså, jeg spurgte dem i et interview, hvor vi lige havde afsluttet et forløb osv., så det er altså ikke fordi, jeg kan ikke dokumentere noget som helst ud fra de her. Men de siger, at det kunne være rart at have vidst fra starten af. De siger altid ret med noget respons på ens arbejde, og det kender vi jo. Hvis der er noget, studerende efterspørger, så er det respons. Så er det at få feedback, ikke?
De siger utrolig god måde til refleksion, meget anderledes end hvad jeg ellers har prøvet. Man kommer til at tænke over, hvilke forventninger der var, osv. osv. Har fået mig til at reflektere over mine handlinger, det er meget lærerigt at reflektere, osv. osv. Jeg synes, det giver et godt udbytte, da man kommer til at tænke over tingene, og det har gjort mig opmærksom på nogle ting, som jeg kan blive bedre til næste gang. Så det er altså, de giver faktisk udtryk for, at de får en fornemmelse af, hvad er det, vi forventer af dem. Ikke bare på opgaveniveauet, hvor vi jo er gode til at give dem feedback på, om opgaven er løst korrekt, om der er brugt de rigtige matematiske begreber, om der er brugt de rigtige formler osv. osv. Men også på selve den der proces omkring, hvad er det, jeg gør, når jeg bliver stillet en opgave? Hvordan er det, jeg går til den? Hvad er det for nogle veje, jeg afsøger? Og så har jeg tilladt mig, men jeg har heldigvis fået tilladelse tidligere, at tage nogle af cards med, hvor vi altså begynder at nærme os noget, der ligner noget, der knytter an til matematik, men altså som stadigvæk var inspireret af de der overordnede, ikke? Ja. Så det er altså det, vi skal arbejde med i workshoppen om feedback. Kan vi prøve at bruge de her small measures som en måde? Kan vi udvikle dem i løbet af de 2 timer? Ja, det kan vi godt. Og er det noget, altså vi skal selvfølgelig også have dialogen om, er det noget, der kunne være interessant? Hvilke særlige problemfelter kunne det være interessant at sætte ind på? Hvor oplever I, at der er behov for lige at styrke deres måde at gå til en opgaveløsning eller anden form for hjemmearbejde eller gruppearbejde? Det glæder mig til.